Velkommen til Tour de Skatepark episode et eller andet. I dag der er vi simpelthen taget til Ballerup station. Der er sådan en lille park her med nogle boxes og rails. Nogle ting, vi lige hurtigt kører på, og så hopper vi videre til Herlev. Så har jeg også lige fået redemption på manual whip, fordi sidst at jeg prøvede på det her og skulle filme til Tour de Skatepark og prøvede på manual whip, så brækkede min fod. Så nu har jeg simpelthen fået redemption på den. Det er fordi jeg fik sparket dækket ordentligt rundt, så jeg landede skævt på dækket og gled af og brækkede så kraftigt om, at den brækkede et til to steder. Så yes, det var ikke så fedt, men nu er den landet, så jeg tænker, at nu prøver vi nogle grinding på den. Og ja, se hvad vi kan lave af grinds. Vi kan starte med beliggenheden. Den her skatepark, eller street areal, man skal kalde det, det ligger altså lige ved siden af Ballerup station. Altså man kan, okay, man kan ikke rigtig se det i baggrunden, men man kan måske høre nogle fløjtelyde fra et S-tog, der lige fløjtede før. Men hold op, det er altså lige heroppe bagved. Der er sådan 150 meter eller sådan noget stil, max. Og så kan man se togene køre lige herude ved siden af. Så det er lige ved siden af stationen. Man kan nok godt høre tog nu, der kører forbi. Så beliggenhedsmæssigt, så ligger den klart i top. Der får den helt klart en 6 ud af 6 mulige. Materialevis. Den er lavet af noget cementbetonagtigt noget med metalkant på og nogle metalrails og asfalt. Asfalten, ja, det er ikke særlig godt vedligeholdt. Der er nogle revner og nogle huller, og man kan se, der har været nogle steder, hvor de har lappet det og sådan. Og der ligger masser af snavs over det hele. Det er ikke særlig rent at køre på, da der er en pæl del nedfald fra træer. Men det er selvfølgelig ikke materialemæssigt, men det er der i hvert fald en del af. Så jeg vil næsten, det er ikke sige, det er klart et top at køre på, men det er okay. Så der vil nok sige en femmer måske. Sådan 4,5-5 på det punkt. Så jeg tror, at vi giver en 4,5 på det punkt her. Så er sværdesgraden. Umiddelbart, når man ser det, en begynderpark, men der er også et rail deroppe i 80 cm til en meters højde, hvilket er ret højt. Jeg kunne nok godt hoppe op på den, men jeg tror ikke på, at jeg ville kunne hoppe op og grinde på den. Så den springer jeg fint henover, men så er der ellers to andre rails, der er lave og lidt højere. Men selv det lave er ikke rigtig begyndervenligt, men det er fint nok til, der begynder at køre noget tid, så ikke helt advanced nu, men sådan på nippen til at blive advanced, og så er der et rail, der er lidt mere advanced, kan man sige. Og det er fuldstændig runde rails. Og så er der sådan lidt bumps rundt omkring, sådan nogle buler, man kan køre på. Så ja, det, og det er egentlig det, der er sådan set. Så sværdesgradsmæssigt, der vil jeg nok sige 2, tror jeg. 2 er nok fint. Så, nu skal vi give parken en karakter. Vi kan starte med materialerne. Parken den er lavet af en eller anden form for beton, tror jeg. Det kunne også ligne. Det er i hvert fald noget malet beton. Og så selve hips og så videre beton. Og så er der godt noget asfalt, fordi det er egentlig kørt ud på en sti. Og det er sådan okay at køre på. Det er fint nok. Men der er bare rigtig mange huller i betonen i hvert fald. Og der er sådan nogle af de her transitions fra bank til
beton og asfalt, de er ikke skide gode. Der er nogle af dem, der er sådan, ikke høje kanter, men sådan lidt hårde kanter, som jeg ved for skateboard ville være svært at kunne komme henover. Og så er der en del huller i betonen, som jeg sagde før. Der er en del revner og huller sådan rundt omkring. Heldigvis er det ikke så slemt igen, det hvor man skal køre, der er stadig nogen. Men hvis der man ser lidt ude ved lygtepæler, endnu flere. Men der behøver man heldigvis ikke at køre. Så på det punkt her, jeg tror næsten, at jeg vil give den nok 4,5. Der er nogle gode materialer, men det er ikke særlig godt vedligeholdt. Man kan se, at der ligesom er lavet noget, der ligner sådan nogle lapninger af betonen og asfalten. Så det ligner, at de har forsøgt at reparere det, men det har nærmest bare gjort det lidt værre-agtigt, fordi så er kommet endnu flere kanter og lidt dybere kanter. Så ja, jeg vil næsten give den måske 4,5 på det punkt, tror jeg. Så har vi beliggenheden. Beliggenheden, den er okay. Den er ikke tæt på nogle stationer. Hvis der man skal gå, så tager det, hvis der man skal gå til Ballerup station, så tager det over en time. Hvis der man skal gå til Herlev station, så tager det godt 50 minutter. 3/4 50 minutter at gå, ifølge Google Maps i hvert fald. Bus. Der er bus 164, den kører fra Ballerup station. Jeg ved ikke præcis, hvor den kørte til, det kan jeg ikke lige huske. Jeg tror ikke, det var Herlev station. Det mener jeg ikke. Det var, jeg mener ikke, den kørte til en anden station end Ballerup. Så altså, den stopper lige ude ved siden af dig, så der skal du gå et par hundrede meter, så er du her. Der skal ligesom bare lige rundt om en parkeringsplads nærmest for at komme herned. Så det er udmærket, og det ligger tæt på, på Frederikssundsvej. Det er i hvert fald let at komme til Frederikssundsvej. Der ligger en stor vej, der kører op på tværs af Frederikssundsvej, og så kommer der en sidevej, som der er vejen her til, lige ude ved siden af. Som der står en sidevej til den vej, der er en sidevej til Frederikssundsvej. Så det er bare et drej til venstre, så drej til højre, og så er man her nærmest. Så det er egentlig faktisk let nok at komme til på den måde. Så på det punkt, så tror jeg, altså det tæller ret meget ned den langt fra en station. Men jeg tror næsten, så vil give den 4 måske på det her punkt, fordi den trods alt er let at komme til med bil, og der er kæmpe parkeringsplads ved siden af. Den ligger altså klods op og ned af Jordespringbadet, som der er en svømmehal. Og så ligner der også nogle andre haller hernede, synes jeg kunne læse mig frem til og kan se bygninger. Så der er i hvert fald parkeringsmuligheder, og det er tæt på noget supermarked og en skole ved siden af. Den ligger lige ved siden af på en anden side af en vej, så på det punkt så er det egentlig udmærket. Så derfor så får en 4 på det punkt her. 4 ud af 6 mulige. Her kommer vi til sværhedsgraden. Jeg vil ikke sige, at det er en park til advance. Jeg formåede godt at lave et kickless og noget bryflip, og så lidt double whip og sådan, men det kan jeg også flat. Jeg synes, det var svært at ligesom få en fart på til at kunne lave kickless. Jeg synes ikke rigtig, der er noget. Altså, der er Eurogap'et. Det er også fint nok. Det er måske lidt mere advanced, men ellers så tror jeg max, den kan få en 3'er på det her punkt. 2,5-3. Så tror jeg, at den får en 2,5'er. Så 2,5 ud af 6 mulige på sværhedsgrad. Så det vil sige, at den er så til begyndere, vil jeg umiddelbart mene. Dog kan man sige, bokse og... Ja, bokse, der er ikke nogen rails, men boksene, de er måske ikke helt til begyndere. Så derfor tæller de selvfølgelig lidt op, men jeg vil næsten sige 2,5 på det punkt her. Så 2,5 ud af 6 mulige på sværhedsgrad.